Velkommen til Blæsenborg Meditation. Mit navn er Tina, og jeg er din guide. Luk dine øjne og tag en dyb indånding. Langsomt og roligt. Træk vejret helt ned i maven og mærk, hvordan du slipper spændinger, hver gang du ånder ud. Lad hver udånding tage de tunge tanker med sig, de mønstre, som du ikke længere behøver, de gamle vaner, som du nu er klar til at give slip på. Og træk nu bare vejret i dit eget rolige tempo. Forestil dig, at du står under fuldmånens skær. Månen lyser klart og fuldt på nattehimlen. Og den stråler af bløde og varme mod din hud. Lad måneskinnet omslutte dig og fylde dig med en rolig energi. En energi, der føles som en indre frihed. Alt du skal gøre lige nu, det er at slappe af og lade fuldmånen rense dig og forny dig. I dette øjeblik er der intet, du behøver at gøre, intet du behøver at være, andet end lige her. Tillad dig at lægge alle andres behov til side i denne tid. Her i fuldmånens lys er det dine drømme, dine ønsker, der betyder noget. Giv dig selv lov til at lade dem fylde og finde plads.
Læg nu mærke til de mønstre, der ikke længere gavner dig. De mønstre, der engang føltes trygge, men som nu holder dig tilbage. Se dem for dig, måske som skygger, der træder frem og derefter forsvinder ind i måneskinnet. Ligesom en tåge, der fordamper ved morgengry. Lad dem smelte væk, en efter en, og mærk, hvordan de slipper deres greb om dig. Ved hver udånding bliver du friere og lettere. Skal du se for dig din største drømme? Se dem for dig tydeligt og levende, som om de allerede er en del af din virkelighed. Prøv at mærke, hvordan det føles at være i dine største drømmer. Hvordan ser det ud? Lad dig selv drømme frit og mærke, hvordan måneskinnet styrker og nærer dine visioner. Send dine ønsker ud i universet som stjerneskud, der flyver gennem nattehimlen. Og vid, at dine ønsker er på vej mod dig, for fuldmånens lys bærer dine drømme ud og reflekterer dem tilbage til dig som din fremtid. Bliv nu i denne følelse af frihed og styrke, og tillad din drømme at blive et med måneskinnet. Intet du behøver at gøre lige nu. Blot tillad dig selv at falde ind i en dyb søvn. Hvor du er helt og fuldt støttet. Som om universet vugger dig i sin trygge favn.
Nu glider du dybere, dybere ind i søvnen. Husk, at du er fri til at gå din egen vej. Hold snuden i sporet og fokuser på det, der er rigtigt for dig. Universet støtter dig i at prioritere dine behov og dine drømme. Lige her under fuldmånens skær ved du, at alt er muligt. Sov godt, fri og let, og lad månen guide dig til et sted af ro, drømme og muligheder. Du er elsket. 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 Du er elsket.
du har elsket. Du har elsket.